Enjoy Christmas in Waves. Vi holder åben fra 10 til 20 hver dag i december frem til jul. Mærk julehyggen i Waves. Med motormille, eventyrteatret og Sigurd, der fortæller Danmarks historier. Oplev også Ramadjetternes julestue og kontrolrum i Waves. Shop i 110 butikker og oplev vores nye biograf og spisesteder. Selvfølgelig med gratis parkering helt uden tidsbegrænsning. Waves. Enjoy the new.